Jeg sidder her foran jer i dag som elevrådsformand og taler på vegne af elevrådet. Vi har over den sidste periode afholdt en del møder med et øget fokus på fordelingen af vores hjemmearbejde. Vi har bemærket en stigende tendens hos vores medstuderende i form af stress og depressioner. Det er grundet høje forventninger fra dem selv, men ikke mindst en ringe fordeling af lektier fra deres underviseres side af. Vi er godt klar over nødvendigheden af lektier, og at dette øger tempoet i undervisningen, således at man på et år kan nå forskellige emner igennem. Vi er godt klar over, at med lektier følger ansvar, og at vi ikke nok med at blive klogere på lektien, også lærer at være ansvarlige over for vores prioritering af tid. Vi er også godt klar over, at lektier gør det muligt for elever at sidde med teori selv og sikre sig at kunne det på egen hånd, da det der forberedelse til selvstændighed længere ud i fremtiden. Hvad vi derimod prøver at fortælle jer er, at lektier ikke skal gå ud over den fritid, vi har i weekender og ferier. Som elev i gymnasiet bruger man enorme mængder af tid på lektier, herunder specielt dem, der skal læses. Studier viser, at hvis lektier integreres på anden vis i undervisningen, ikke i fritiden, kan det hjælpe elever til at opnå højere karakterer. Forsker og gymnasielærer Flemming B. Olsen har på baggrund af en undersøgelse udtalt, at resultatet blev, at eleverne i de lektiefrie klasser fik 1-2 højere karakterer i dansk og engelsk. Dette understøtter udelukkende det, vi vil frem med, at lektier i fritiden ikke nødvendigvis gavner. Ydermere nævner vi stress og depression. Et er, at studier viser det, men vi kan også på egne kroppe mærke og med egne øjne se, at når først lektier tager overhånd og går ud over de få dage, vi har fri, bliver vi stressede. I hverdagen får de fleste lige knap deres kalender til at hænge sammen. Mange har enten en fritidsaktivitet eller et arbejde, der skulle passe, og dette er typisk efter skole. Og kan man forlange af os unge at droppe alt det? Droppe det sociale liv frem for lektier? Droppe at tjene penge selv for lektier? Det kan vi selv svare på. Nej, det kan man ikke forlange. Men hvad så? Vil det så betyde, at vi dermed er tvunget til at sidde op til efter midnat for at kunne følge med i timerne den næste skoledag, og så alligevel ikke kunne følge med, men her grundet træthed? For mange lektier i fritiden gør, at elever bliver nødt til at prioritere, hvilket kan føre til udelukkelse fra forskellige grupper. Prioriteres det sociale liv højst, går det ud over præstationen i skolen, og man ekskluderes fra gruppearbejde. Omvendt, hvis man prioriterer lektier højst, kan det resultere i udelukkelse fra ens sociale omgangskreds, hvilket absolut heller ikke er sundt for den enkelte elev. Så hvis I ønsker at få det optimale ud af undervisningen og være med til at skabe et velfungerende samfund med sund og rask arbejdskraft ud i fremtiden, så skal der nogle drastiske ændringer til. Så vores forslag til jer er: sørg for at holde lektierne væk fra de få fridage, vi har, så vi får nogle pusterum mellem de hektiske skoledage. Så kan vi garantere jer, at I vil opleve en forbedring af os elevers indsats i timen.